Kirken i Farver er taget på besøg hos Henrik Vig Poulsen, der er domprovst i Odense og har været det siden efteråret 2008. Vi er taget på besøg hos ham for at få en lille snak med, hvad der rører sig i tiden og hvordan han føler sig hjemme i sit nye embede. Henrik Vig Poulsen, 50 år, provstesøn og nu selv domprovst, tidligere højskolemand og har et imponerende forfatterskab bag sig. Gift med sognepræst Grete Vig Poulsen og far til tre sønner. Og Henrik, hvorfor valgte du i sin tid at læse teologi og blive præst? Ja, det spørger jeg også mig selv om nogle gange, fordi at som søn af en præst, så var det jo absolut det sidste, jeg ville. Og det var jeg sådan set meget. Jeg skulle læse alt muligt andet. Men sådan en dag, så er der en god veninde, der siger til mig, jamen, hvorfor ikke læse teologi? Og så skulle jeg lige til at sige, nej, det kunne jeg aldrig falde mig ind. Og så kom jeg til at tænke over, jamen det var måske ikke helt tøjet. Og det var jo, nu skal vi huske, at det var jo i 80'erne. I begyndelsen af 80'erne, eller det var 1980 faktisk. Og dengang, der var universitetet, især Aarhus, det var jo sådan hjemsøgt af den grasserende marxisme. Og det vil sige, det var næsten alle de humanistiske fag, det var der min interesse lå. At der skulle man jo læse Karl Marx's Kapital før noget som helst andet. Så der var teologi, det forekommer måske at være sådan en tidslomme, hvor vi måske kunne tale om lidt andre ting. Og det viste sig faktisk også at være tilfældet. Så jeg blev teolog, og langsomt så gik det også op for mig, at det var måske også en god idé at blive præst. Og så sådan langsomt, og egentlig nærmest lidt baglæns, så kom jeg ind i det og endte med at blive præst i 1989, tror jeg det var. Dengang, der kunne man tillade sig at læse længe. Men det kirkelige arbejde, som du så kom ind i, hvad kom det så til at betyde for dig? Jamen, det kom jeg til at betyde ganske meget, fordi at i og med, da jeg begyndte at blive præst, så begyndte tingene jo sådan langsomt. Man kunne jo ikke... Det der med at læse til præst, det er jo altid svært, fordi man har jo aldrig ikke nogen fornemmelse af, hvad det egentlig handler om, når man først er kommet derud. Det er så, når man så får fødderne under eget ældrebord, som en af mine gamle venner engang sagde, så begynder det jo at gå op for en, hvad det hele handler om. Alt det, man har siddet og tilegnet sig gennem mange år, hvad det egentlig betyder, når det begynder sådan at blive brugt i den kirkelige virkelighed. Og der må jeg jo sige, at der blev jeg jo meget glad for det. Det var jo næsten som at komme hjem. Det var, jeg havde jo set det ske, før jeg havde fulgt min far, men det er noget andet lige pludselig selv at stå der. Det er en anden virkelighed, man træder ind i. Og de sogne, som jeg kom til, Lejerskov og Jordrup sogne, som ligger vest for Kolding, det var jo sogne, som var karakteriseret ved, at vækkelserne havde været meget stærke på det område, eller i det område. Først og fremmest den grundviske vækkelse, men bestemt også den missionske vækkelse. Den navnkundige Pastor Mo, som virkelig var en af de hårde drenge i Indre Missions storhedstid, han residerede jo i nabosognet. Og Jakob Knudsen, salmedigterens far, Jens Lassen Knudsen, som også var en kendt skikkelse i det grundfiske, han havde været præst der i nærheden. Og frimenigheden Ågård lå der også. Det vil sige, at altså, der var stadigvæk meget stærke spor efter vækkelserne. Og det betød jo også, at de menigheder, jeg kom til, de var jo præget af vækkelserne på den måde, at det var langt stykke af vejen præget af det her myndige lægfolk, som man taler om. Det vil sige, at det var folk, som kom i kirken, det var folk, der kunne salmerne, det var folk, der ligesom også kunne have format til at opdrage i al venlighed på en ny præst. Du var jo så til en vis grad nabo til de stærke jyder, var du så ikke det? Ja, det var lidt længere op. Det var længere op. Men, okay. Men der var sådan, altså det var virkelig vækkelsernes jordbund, som jeg var kommet ud i. Og det kunne man jo mærke på mange måder. Altså, hvis der havde været begravelse i sognet, jamen så ikke alene kom alle mand af huse, men så rejste man sig jo også som mest selvfølgelige ting i verden til begravelsesamledet bagefter og holdt nogle meget fine taler. Og det var altså også folk, der vidste, der havde forventninger til en præst forkyndelse, og som ikke var bange for at sige, hvis det var, at man havde nogle kommentarer til prædiken. Det var altid meget kvalificeret, og det var altid med respekt. Men de kendte deres kirkegængerembeder, med så må sige, og lærte mig mange nyttige ting. Jeg kan huske en gang, hvor jeg op i det lokale, eller det var til et plejehjem, hvor vi skulle sådan have
have et møde omkring jul, som man nu plejer. Det var så meget traditionelt med, at man skulle, præsten skulle tale, og så drak vi kaffe, og så bagefter så kunne man snakke lidt om tingene. Og jeg havde så leveret det, jeg skulle, og vi skulle have kaffe, og der mente jeg jo så, at folk skulle have noget for pengene, så efter 5 minutter, der er jeg på vej op igen. Og nu synes jeg, at jeg vil fortsætte min foredragsvirksomhed. Og der lander der så en bondehånd på størrelse med en rødspætte på min venstre underarm, og så siger han, jeg tror lige, vi skal lade folk få der kaffe først. Og så lærte jeg jo, hvad det ville sige, det her, at holde foredrag i folkelig samling. Der skal også være plads til kaffen. Jeg kunne komme med mange eksempler på den der opdragende funktion, og hvordan jeg på den måde jo blev guidet og vejledt ind i det kirkeliv af nogle folk, som virkelig selv var hjemme, og som på den anden side også havde formatet til at lade mig finde min egen ben og finde på plads. Men det var så en anden type menighed end den, hvor du var opvokset som barn? Ja, jeg er opvokset ude på Djursland. Og det var jo også, der var jo meget gammeldags kirkelighed derude bestemt, men det var jo det var en anden mentalitet, der var en anden holdning til tingene, og man kan være lidt grov og sige, at sekulariseringen var lidt mere fremskredet. Og det, jeg oplevede, da jeg kom til Lejerskov og Hjortrup Sogne der i 89, det var faktisk noget af det, jeg kunne huske fra min egen barndom, at stadigvæk var gældende der. Og det var jo ret fantastisk egentlig. Og så gjorde du noget af det, som man aldrig skal gøre som præst. Du giftede dig med en præst. Ja, det er frygteligt fantastisk. Men hun så sød ud, og ja. Jeg kunne ikke lade være. Men det er rigtigt. Jeg blev gift med Grete, som nu er præst i Sankt Nikolaj Kirke inde i Kolding. Ja, og det må jo give jer nogle frygtelige vanskeligheder, fordi du bor her i Odense, og hun... Ja, ja. Der er noget, der hedder bopælspligt, og vi fandt jo ret hurtigt ud af, at det der med at bo i to præstegårde, det var ikke noget for os. Og vi har jo sådan skiftet lidt, fordi mens jeg har været præst, så har hun lavet, der læste hun, og så fik hun embede, og så begyndte jeg på noget andet, og nu er vi altså der, hvor vi sidder her igen, og jeg fik jo embede til her for et års tid siden, og der var det sådan, at min kone spurgte sit menighedsråd, men de havde noget imod, at hun pendlede, altså mellem Kolding og Odense, og det havde de ikke, og det havde hans biskop heller ikke. Så nu er hun pendlerpræst, og bruger sådan 40 minutter sammen med tusindvis af andre mennesker hver eneste morgen på den meget benyttede rute mellem Odense og Kolding. Men det har så betydet, at du altid har kunnet bo i en præstebolig, også i de perioder, hvor du ikke har været præst? Det har jeg nemlig. Jeg har faktisk, bortset fra min studietid, der har jeg altid boet i præstebolig. Og du har skrevet en ret imponerende række bøger. Når man sådan kigger ned af spalterne i teologisk stat, så ser det jo ret flot ud. Ja, det er sådan blærelister der. Men altså, jeg vil sige, at jeg har kun skrevet sådan, hvor jeg to bøger, hvor jeg har skrevet det hele fra begyndelse til slutning. Det andet, det har været bidrag i mange sammenhænge. Men du har dog skrevet en PhD-afhandling ja. Om Grundtvig og Jacob Knudsen. Ja. Og hvad er det, der har vagt din interesse for de to markante skikkelser? Ja, det er jo en spændende historie på mange måder. Det var, da jeg begyndte som præst i Lejerskov i Hjortrup, der fik jeg som noget af det første at vide, at her har Jacob Knudsens far, som jeg har nævnt før, Jens Lassen Knudsen, her har han været præst, og her har Jacob Knudsen, og der skal jeg så lige for alle seers skyld bemærke, at Jacob Knudsen er jo særlig kendt som forfatter til salmerne Se nu stiger solen og tunge mørke natteskyer, men han skrev jo også en hel masse bøger, som blev læst meget i 40'erne og 50'erne og 60'erne især. Men der fik jeg som noget af det første at vide, at her har han været barn, og her ligger hans far og mor stadigvæk begravet. Og det bemærkede jeg selvfølgelig, men ikke mere end det. Jeg vidste ikke så meget om Jacob Knudsen endnu på det tidspunkt. Så er det, at jeg kort tid derefter tager op på det lokale plejehjem for at besøge nogle af de gamle deroppe og høre nogle gode historier fra egnen. Det var sådan et godt sted at tage hen, og det var jo sådan et par landsårene, hvor der var tid til den slags. Og der bliver jeg så putt indenfor hos en ældre dame, som hed Dora Kærhus, som var en meget myndig dame, og hun sagde til mig, at jeg skulle komme ind og sætte mig ned. Og så begyndte hun at fortælle om sin mormors familie. Og hendes mormors familie, det var nogen, der hed Bøjsen. Og der er skrevet to bøger om den her Bøjsens slægt. Det var en meget berømt slægt i de grundtvigske miljøer, og Eline Bøjsen, som hun hed, hun kendte både Grundtvig og Kirkegaard osv. Det var meget interessant alt sammen. Men så på et tidspunkt, hvor hun så holder en kort pause, så skynder jeg mig at spørge, jamen hvad så med din morfars familie? Hvem var din morfar? Jo, han var præst her i sognene. Hvad hed han? Han hed Jens Lassen Knudsen. Og det går så op for mig, at jeg sidder og taler med Jacob Knudsens søsters datter. Og det er jo simpelthen lige at sidde og føre samtale med et stykke kirkehistorie næsten. Og jeg spørger jo straks, jamen,
så er du jo i familie med Jakob Knudsen, den berømte forfatter og salmedigter. Ja, siger hun så. Og så ser hun sådan lidt undseeligt ned i gulvet, og så siger hun, morbror Jakob, han havde et svært sind. Og så tænkte jeg, hold da op. Altså, det er jo fantastisk. Og jeg skyndte mig hjem og begyndte at læse noget Jakob Knudsen, fordi det var jo et stykke lokalhistorie. Så døde Dora desværre sådan forholdsvis kort derefter, så jeg fik ikke ført de lange samtaler med hende, men jeg fik virkelig indtryk af et stærkt menneske og en, der bar på nogle vældige historier, og jeg tænkte, det må jeg jo finde ud af. Og så begyndte jeg at læse forfatterskabet, og det greb jo om sig. Og jeg fandt jo så også hurtigt ud af, at hvis jeg ligesom skulle vide noget mere om det, så blev jeg også nødt til at læse noget om Grundtvig, fordi Jakob Knudsen var meget præget af Grundtvig på en eller anden måde. Og så var det jo også et eller andet med, at det havde jo også noget at gøre med det miljø, jeg sad i. Altså de der grundtvigske sammenhænge, de der rester af den grundtvigske vækkelse, havde jo også været meget præget på forskellige måder, både Grundtvig og Jakob Knudsen. Så det hele hang jo sammen for mig. Og der begyndte jeg så at læse på det, og der kunne jeg så godt mærke, at jeg kunne ikke forene det at være præst med det at sidde og læse så meget, som jeg gjorde. Og så var det, min kone var færdig med sin studie, og så blev vi enige om, jamen så var det så hendes tur til at være præst, og hun fik så muligheden for at søge et embede ind i den nærliggende Kolding. Og så blev jeg så fuldtidsstuderende et års tid. Og det var så der, hvor jeg blandt andet også var forbi Askov Højskole for at koordinere mig lidt ved siden af. Ja, der var du da i hvert fald også en tid. Ja. Men kom det til at betyde noget for dig, den tid på højskolen, som rent pædagogisk? Jamen, det synes jeg nok. Altså, det der med at undervise det pædagogiske i sagen, og den der fantastiske dialog, man altid har med eleverne på en højskole, ikke? Og det synes jeg lidt rigtig meget af. Men det viste mig jo også noget om, at den grundtvigske bevægelse jo på mange måder også ikke kun er nutidig virkelighed, men bestemt også historie. Og der var jeg jo så på højskolen i sådan en brydningstid, hvor man kan sige, at det var den gamle, traditionsrige højskole, der ligesom lukkede ned for at give plads til nogle nye ting, eller nogle nye tiltag, nogle nye måder at være højskole på. Og der kan jeg huske, at det var sådan meget symptomatisk i grunden, at en af den store, altså den grundtvigske bevægelse, store personligheder sådan i 40'erne og 50'erne, Richard Andersen, som også har været sådan meget berømmet lærer på højskolen, han døde og skulle begraves. Og der kan jeg huske, at jeg gik på den her gamle højskole, som på det tidspunkt var meget forfalden, og det var regnvejr udenfor, og så sad der sådan et kor af ældre mænd og sang blomster, som Rosengård inde i salen. Og der var sådan en fornemmelse af, at det er et stykke historie, der er forbi nu. Ikke? Ja. Men heldigvis så er der jo sket meget siden, og højskolebevægelsen har jo vældig god vind i sejlen, og jeg tror sådan set også på Askov. Men du kom så til Vartov og blev leder af Grundtvig Akademiet. Det er det rene grundtvigske indavl. Og det sjove ved det er, at jeg jo ikke sådan, min far var jo ikke sådan en præmiegrundtvigianer, og jeg er jo ikke selv ud af grundtvigsk slægt på den måde. Jeg er jo faktisk meget mere i familie med missionen. Altså min far kom fra missionshjem, som han jo nok brød med til en vis grad. Men jeg kom jo ind i det, og det var, havde jo at gøre med, at jeg havde stødt på den her tradition, som jeg havde i min sovende, og jeg var begyndt at læse Jakob Knudsen og Grundtvig, og jeg havde været omkring højskolen og alt det der. Så har jeg fået tilbud om at skrive i det gamle grundtvigske tidsskrift, Dansk Kirketidende, som jeg så blev redaktør for. Og så af den vej, så kom jeg så ind på Vartov, som er et meget, meget spændende sted. På det tidspunkt var det først ved at blive spændende, fordi at hidtil, der havde det jo ligget som sådan en grundtvigs fæstning derinde på Rådhuspladsen om bag ved Rådhuset. Hvor der jo egentlig ikke skete så meget. Det var lidt ligesom slottet i Tornerose, ikke? Altså, der var sådan en voksen stor tjørnehæk omkring det. Men der er så kommet nogle nye folk til, nogle meget dygtige folk, som var med til at bringe liv dertil. Ja. Og der var jeg så privilegeret at komme med i den periode, hvor det hele begyndte at blomstre, og det har jeg haft stor glæde af. Der har jeg været bedre end 10 år eller sådan noget. Vi skal måske lige sige, at Vartov oprindeligt var en institution for ældre damer. Det var det, ja. Og det var så der, hvor Grundtvig i sin tid blev anbragt, da han genoptog sit arbejde som præst, og der var han så faktisk til dagen før sin død. Lige præcis. Ja. Og det vil sige, at det blev jo sådan en slags valgfartssted for grundtvigske fra hele landet. Ja. Og så efter hans død, så opkøbte Kirkelig Samfund, som jo var den grundtvigske bevægelses, den etablerede grundtvigske bevægelse i Danmark, de opkøbte jo stedet og gjorde det jo så, og det gjorde så, at det var muligt at lave de der studie- og forskningsfaciliteter og faciliteter for folkeundervisning, folkeoplysning og undervisning og konferencer osv.
Og det var altså lige præcis i den periode, da man begyndte at ekspandere, hvad det angår, at jeg var så privilegeret at komme til. Men nu, hvor du er vendt tilbage til det kirkelige arbejde, der møder du jo nogle andre udfordringer end dem, der var i vores yngre dage, kan jeg godt sige. Ja, ja, det er fordi nu er der jo de fremmede, der er kommet til landet med fremmede religioner. Ja. Så hele religionsmødet, det har jo haft en stor afgørende betydning for os. I høj grad. Og hvad skal vi egentlig stille op med det? Ja, vi skal jo fortsætte med at være kristen kirke, og vi skal gøre det med, være det med flid og omhu og dygtighed. Fordi det er jo en virkelighed, vi er havnet i, den multireligiøse virkelighed. Og hvor det jo selvfølgelig især islam, vi lægger mærke til, fordi den er meget udbredt, og det er fordi, det er en stærk og selvbevidst religion. Og der er det jo, som så mange har sagt før mig, at det er jo en god ting på den måde, at man jo bliver kastet tilbage på sin egen tradition og bliver nødt til at kunne som præst og som menighed at kunne sige, hvad det er, man tror på, hvad det er, man står for, og hvad kristendom er. Og det kan man ikke længere gå ud fra, at det er noget, vi jo nok på en eller anden måde ved alle sammen, at det er noget indforstået, at det er en del af vores arv og tradition. Det har det været, men det er det ikke længere. Nu er vi ikke længere alene på markedspladsen. Og når man ikke længere er alene på markedspladsen, så bliver man sandelig også nødt til at gøre opmærksom på, at her er man, og hvad man står for. Fordi det er ikke, som sagt, det er ikke givet for nye generationer. Nej, og der har jo været skrevet en del, blandt andet af Arendt, om det er den samme Gud, vi tror på eller ikke. Ja. Hvad siger du til det? Er det det? Man kan sige, at der er jo kun én Gud, og vi er alle Guds børn. Men der er jo klart, der er jo store forskelle på, hvordan Muhammed fortæller om, hvem Gud er, og der er stor, og hvordan, hvad Jesus siger om, hvem Gud er. Og jeg er selvfølgelig et kristen menneske, og jeg mener, det er det, der er sandheden, på enhver måde. Men om muslimen så, som Niels Henrik Arendt spørger, om det så er fordi, at han jo bare, eller hun er, hvad skal man sige, længere væk på vejen, hvor vi er tættere på, er han meget længere væk, så han måske også ser den samme Gud, men bare uklart gennem et filter, hvor vi jo mener at kunne skue Gud ansigt til ansigt i hans søn Jesus Kristus. Og det er vel egentlig også den samme problematik, vi har over for jøderne så? Ja, over for alle religioner, kan man sige. Ja, det kan man vel. Og vi lærer jo, at Gud er Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Ikke? Det er jo det, vi lærer. Men altså, vi mener jo så, som kristne mennesker, at Gud så at sige har kastet masken fra sit ansigt ved at vi giver sin søn Jesus Kristus, og der ser vi ham, som han er. Ja. Mens de andre måske ser ham gennem et filter. De ser i hvert fald ikke Isak på samme måde, som vi gør, men Ismael. Ja, det er nok det, der forskellen ligger. Ja, det er rigtigt. Ja. Men nu ser vi jo så en hel del burkaklædte kvinder gå rundt, navnlig ude i Voldsmose, hvor jeg jo er præst. Man ser dem ikke så mange andre steder, men der går de. Og der har jo altså også været en diskussion i medierne her i den allerseneste tid, om man skal forbyde, at de går klædt på den måde. Mm. Hvad siger du til det? Nej, jeg prøver mig ikke om at forbyde. Der er altså for meget grundvigan, og man kan ikke forbyde i den slags spørgsmål. Folk har lov til at gå klædt, som de vil. Det er det, de gør, det handler om, ikke hvordan de går klædt. Men på den anden side, så har vi jo et maskeforbud i Danmark. Det er jo maskeret. Ja, men det er rigtigt. Altså, jeg brød mig da heller ikke om. Jeg mener heller ikke i den, hvis man for eksempel skal stå over for den i en offentlig sammenhæng. Altså, der vil jeg da heller ikke brød mig om, at den, der stod på den anden side af skranken, var tildækket. Jeg ikke kunne se vedkommendes ansigt. Men jeg mener sådan at gå rundt på gaden i det offentlige, det har jeg ikke noget problem med. Men i offentlige funktioner, der mener jeg ikke, burkaen skal være. Har du også den samme holdning til tørklæder? Ja, det vil jeg sige. Du vil tage det hele med. Ja. Jeg har ikke nogen problemer med tørklæder, og der mener jeg da også, at hvis man står bag disken med tørklæde på, det generer mig ikke. Og det vil heller ikke genere mig at blive behandlet af en læge med tørklæde på. Ej. Men det er det der med, at man ikke kan se ansigtet. Ikke? Lige præcis det, ja. Nu her i foråret, der rundede du jo det skarpe hjørne, som man siger. Okay. Og så er midt i det hele nu. Ja. Og et halvt år tidligere blev du så udnævnt som domprovst. Ja. Og nu har du så efterhånden fået sådan en fornemmelse af, hvad det drejer sig om her på stedet. Ja. Har du nogle visioner, du vil lufte for os i den anledning? Ja, visioner. Altså, jeg er nok lidt påpasselig med visioner, fordi det er jo sådan gratis at have visioner. Det er blevet så moderne med, at man skal have visioner, og man skal have missioner. Det er jo tit sådan en god måde at kunne få sagt en hel masse, som er dejligt uforpligtende og lukke en masse varm luft ud. Jeg prøver nu på, altså, jeg vil gerne være rimelig konkret i min målsætning. Og så alligevel, fordi jeg vil da sige, at det er min vision vil jo nok være, at det bliver godt, altså at menighedsråd og præster
er glade i deres virke. At det fortsat vil være godt, et godt arbejde og spændende arbejde at være menighedsrådsmedlem, og det samme som præst. Og det er jo ligesom, der skal jeg jo være med til som administrativ leder at kunne lette vejen for, at de her ting kan foregå. Og at det i det hele taget i det daglige arbejde her i provstiet, at det er til at have med at gøre. Og at man kan se nogle perspektiver i det, og man kan se det spændende i det, og man kan have lyst til det. Og det er sådan det, jeg i al ydmyghed gerne vil være med til at udvirke. Og det kan jeg jo ikke gøre alene, men det er jo igen et samarbejde selvfølgelig med menighedsrådene og præsterne. Men 31 præster, det er jo meget at holde styr på. Ja, det er det, og de er meget forskellige, skulle jeg helst sige. Det kan jeg forestille mig. Men det synes jeg jo bare er spændende. Man har med meget forskellige mennesker at gøre, man har meget levende mennesker at gøre, og folk med forskellige synspunkter. Og jeg har ikke nogen trang til at ensrette dem, eller gøre dem til en eller anden uniform masse. De skal have lov til at være der af deres forskellighed, fordi de bidrager jo alle sammen med noget værdifuldt på deres måder, på de måder, de nu gør. Og det har jeg altså ikke tænkt mig at lave om på. Har du gjort dig nogle tanker om folkekirkens fremtid og den sekularisering, vi er inde i øjeblikket? Mm. Altså den værtsliggørelse af vores samfund, som det er? Ja. Altså ja, som jeg ser det, så har vi jo altså to store udfordringer. Den ene har jeg været inde på, og det er nødvendigheden af at fortælle klart og tydeligt og enkelt, hvem vi er og hvad vi står for og hvad vi tror på. For de forskellige måder, vi nu kan. Det andet, tror jeg, det er at bibeholde den rummelige folkekirke. Altså det, at der skal være plads til forskelligheder. Og hvad det angår, der kan man sige, at den gamle folkekirke, den var jo meget kendetegnet af, jamen der var forskellighederne jo givet med, at der var nogen, der var grundtvigianer, og der var nogen, der var missionsfolk, og der var nogen, der var kirkeligt centrum, og hvad ved jeg. Nu er vi jo forskellige på meget mere, om jeg så må sige, forskellige måder. Vi går i mange flere forskellige retninger. Og det kan man jo se, hvis man følger debatten i dansk kirkeliv, at vi er jo egentlig, vi reagerer jo meget forskelligt. Det er jo ikke sikkert, at vi går ikke i flok på samme måde. Og spørgsmålet er så, bliver vi så ved med at have tålmodighed med hinanden? For jeg vil sige, at de store goder ved folkekirken, det er netop, at vi kan gå i kirke, og vi kan gå til alders, og vi kan sidde og synge side om side med nogen, som vi er uenige med i alle mulige andre sammenhæng. Og den der rummelighed, synes jeg, er et fantastisk gode på rigtig mange måder, og den skal gerne bibeholdes. Og der er det jo, at vi skal give mere plads til, at de her forskelligheder kan trives, hvis folkekirken skal bestå. For et par år siden, der kom Grosbøl jo frem med, at han ikke troede på en skabende og opretholdende Gud. Og det vagte jo vældig på styr. Ja. Fordi dels var der jo altså nogen, der støttede ham ude i Torbæk, men der var altså også avis Storm. Ja, det var sådan, i tilbageblikket var det jo et stykke kirkehistorie, fordi de ting, han sagde, var jo sådan en radikalisering af noget, som mange universitetsteologer i virkeligheden har sagt i ganske mange år, og som vi, der sådan fulgte den teologiske debat, jo egentlig ikke reagerede på, fordi vi synes, det var hørt før. Der var ikke noget nyt i det på den måde. Men det interessante var jo, at det var der mange andre, der hørte. Altså, avisredaktionernes, altså læserbrevsredaktionerne rundt omkring på aviserne, de var jo simpelthen ved at vælte på grund af, at folk de skrev ind og sagde, kan det virkelig passe, at en præst kan mene sådan her, eller hvor er det godt, der er nogen, der siger sådan. Altså det der med, at der lige pludselig i kølvandet på Gråsbøl, altså med ham som en slags anledning, der blev der en vældig interesse for kirke og kristendom. Altså man begyndte det blev et tema i fjernsynsudsendelser, i radioudsendelser, og selv politikken fik en kirkepolitisk medarbejder. Fordi at der på en eller anden måde var en interesse for de her ting, som Grosbøl han kaldte på. Han sidder sikkert stadigvæk og undrer sig over, hvad det var, der skete. Men det er jo ikke for meget at sige, at der næsten var en lille vækkelse i kølvandet på det. Så på den måde synes jeg jo, at han var interessant. At han kaldte på noget, som lå og slumrede i befolkningen. Og hvor man kan næsten sige, at sådan meget groft forenklet, at det folk, som man længe, eller det folkekirkefolk, som man længe troede, var sådan blufærdigt tilbageholdende med alle de her trospørgsmål, viste sig jo at være alt andet. At man lige frem jo nu begyndte at spørge, der var en udsendelse på DR2, der hed Spørg Gud med Clemens Kjærsgaard, ikke? Ja. Hvor man lige pludselig begyndte at ringe ind og skrive ind, og man kunne næsten ikke åbne et dameblad, uden at der var en præst i panelet, eller hvad ved jeg.
Der skete et eller andet i kølvandet på Gråsbøl. Ja, vi kan jo sige, at det er jo også en vanskelighed i vore dage, hvor naturvidenskaben står for at være sandheden med stort S, at vi der stadigvæk har nogle naturstridige ting i vores tro, såsom opstandelsen, et evigt liv, Gud i himlen. Hvor er himlen henne? Vi har universet, men hvor er himlen? det er sandt. Ja. Jo, men det er da rigtig nok. Altså, der for mange stadigvæk ikke, altså, kan ikke rigtig forene det naturvidenskabelige billede med troens billeder, om jeg så må sige. Men det er jo fuldstændig forskellige virkeligheder, man taler om. Altså, jeg vil da meget nødig undvære naturvidenskaben til at forklare mig, hvordan verden var indrettet, men jeg vil også meget nødig være alene med naturvidenskaben, fordi den har da så helt klart og selvfølgelig sine grænser, når det kommer til alt det, som er mellem mennesker og som er i menneskers hjerter. Og der har troen jo nogle svar på nogle af vores dyberliggende spørgsmål og vores længsler, som du ikke finder andre steder. Og hvordan indfører, hvordan jo har, hvor der er nogle, en dimension, flere dimensioner lag i tilværelsen, som naturvidenskaben hurtigt kommer i nærheden af, er det jo troen, er troens genstand. Så kunne jeg lige tænke mig at spørge dig, som noget af det sidste, hvordan skal vi egentlig forholde os til den opløsning, der er ved nogle af det, som nogen opfatter som de kristne værdier. Nu udtaler jeg mig sådan lidt tåget, men det, jeg tænker på, det er jo den stigende interesse for, at homofile mennesker bliver gift med hinanden i en kirke. Mm. Det er jo det, som de selv i hvert fald er indstillet på. Mm. Hvad skal vi fra kirkens side sige til det, mener du? Skal vi give afkald på vores traditioner og på det skriftsgrundlag, som vores vielsesritual bygger på, at mand og kvinde skal holde sammen, fordi det er en del af skabelsesordenen, eller skal vi sige, kærligheden, den overgår alt, og det er altså så lige meget, om det er eros eller agape. Hmm. Det er et stort spørgsmål, men altså, jeg mener ikke, at vi behøves at give, hvad skal man sige, give køb på vores traditioner, men jeg mener så samtidig også, at der skal være plads til, at homoseksuelle mennesker kan kunne vies i en kirke. Og jeg mener heller ikke, at man behøves at slippe skriftgrundlaget, fordi det er jo hele tiden et spørgsmål om skrift, det er et spørgsmål om fortolkning. Hvad er det for nogle skriftsteder, vi bruger? Der står jo også, at det ikke er godt for mennesker at være alene. Og der mener jeg netop også, at hvis vi kan danne ramme for i kirken og kunne gå ind og gå i forbøn for et homoseksuelt par, at de må kunne leve sammen og finde ind til tosomhedens velsignelser, og det gode, der er i det, så vil jeg bestemt ikke sætte mig i vejen for